تچ شیاس انگریزانیا برتانیان کا کندانیا دل مرکی دل مرکان یهودی کس نصارا تچ یهود نا تچ ایسویان ایسویان دل تس ولی نشا وکیر تو دو عمر ماماتا مداس کا گد وینیا او اشتلی مودا داز غوا ممڑکڑ ای غوا ممڑکڑ مکورنیان مو دغه کڑ خوش کڑ و دا ولی Hvad der skete der? Var det indkommende røg? Hvad siger du, Oscar? Bare at Taliban havde indsigt på alle vores styrker og gør klar til at omgå angreb igen. And confirm, most eastern unit is in Cyan, over. Ja, Tom. For helvede. 1 og 2 her, 5 er støt, støt, svigt for 6 op. Modtaget, vi har lige lattet fejl i åbne lorte til MG'en. Så kigge op sammen med mig. Ja. Mellem to compounds herude. Lavning. Er klar? Ja. Derude. Kan du se det? Nej. Mellem to compounds. Lavning. Ja. Har du den? Mellem to compounds. Lavning. Målpejs med rød røg. Målpejs med rød røg. 500 meter. Vent mig. Dyser for ilden fri. Skulle komme. Ja, vi kan se helt terrænet ud. Det var omkring en grøft derude, han var ude jo. Taliban har fået ilden fri igen. Pas på, drenge. Snotten væk fra alt. Taliban melder, de kan se 5 af vores mand, der står udsat. Okay? Ja. Oscar? Ja. Kig tilbage ud. Ja, jeg følger dig. Det var bare det der, var det ikke? Nej! Ned! Vi skal med dig ned på maven. Det var fordi, der er nogen, der skulle til at skyde på den, der stod op.
Ham der whisky, han ser ninjaer over det hele. De kravler i grøfterne og sådan noget. For helvede, det er bare en eller anden, der er dårlig nærmere. Og så du dem, der løber om bagi? Ryan. Der er ham. Nå, ej, det er bare børn, der kom derude. 2-5. Ej, det er motorslut. Det var en rigtig ærgerlig melding, dem der. Hvor er det? De lokale har snakket med Taliban om, at Taliban skal lade være med at skyde nu, fordi vi gerne evakuere deres sårede kvinder og børn. Aha. Det er ikke rigtigt. Det er kraftedet med klap, det der. Det er det ikke en såret, eller hvad? Er den død? Vi ser det faktisk, om de er ikke os. Så kunne man godt forestille sig, at lave bogen på den borger der. Tanken har stregfædret, hedder. Jamen ikke os? Altså, for det første, det er en skide fed undskyld for at sidde og se på os. Blå på os, ikke os? To, de kan lave et eller andet, faktisk våben til en ny stilling, når vi går tilbage, for eksempel. Ja, jeg skulle også bare være, der rød en enkelt civil i bomben. Han har store løg, ham der, der kører den der. Kraftedeme er forbandet med de der lorte Taliban-mennesker. Det er jo fandme ikke til at se, hvem fanden der er hvem. Og så længe de er sådan nogle pikke, der bare plukker fra compounds, der er civil beboet. Ja, der er ikke meget at gøre. Ikke en kleine, men det æder mig noget værre snavs. Lidt heldigt, den her. Nå, jeg kunne ikke til at vælte bare i stalrum, så vælte hønsene også for os på starten.